jeg skal vitterligt klippes, og jeg tror også, jeg skal fjerne det her make-up, jeg har i hovedet. Altså i virkeligheden, eller? Jakob, du skal ikke komme med. I virkeligheden. Har jeg virkelig... Hvorfor løber der en politimand ind i min, mens jeg bliver klippet? Med en shotgun? Oh, what the fuck, du har røde øjne. Jakob, flyt dig. Jeg er lige gang med at stjæle den her. Hvad laver I der noget? Hey, jeg bliver ved. Røgter på de her brandmænd her. Åh nej, nu er politiet efter mig. Jeg kan undgå at køre brandmænden over, bare ved at sprøjte på ham. Se, hvordan jeg bare skubber bilen væk. Han kan ikke lige vand ham der. Og når Lærke skal over vand, han vælter rundt, når jeg skyder vand på ham. Giv det med den kraft, du skyder. Det ved jeg ikke. Folk kører galt, når man skyder vand på ham. Vi havde et par på besøg, og så sagde han, giv mig sådan en. Og så tog han bare den hele i en mundfuld. Så blev vi at drikke 3-4 øl mere, og så tog vi alle sammen en til. Hvorfor blev du sådan højere nogle gange? Ja, det gad jeg også godt. Dunkelyd i ørerne. Dunkelyd i ørerne. Hvordan taler så kommer lige lidt højt. Jeg tror, jeg skal lave det igen, altså jeg ved ikke. Drive-by story. Lauke. Det gælder om Grim. Lauke, han har tabt 0. Jeg beder 1000 på, at han vinder. Eller de andre er bare kampgrimme. På go, så. Hvad laver ham der? Han kan sgu da ikke bare lave en uvending der, mand. Er han tosset eller sådan noget? Hey, hvad sker der? Hallo, hvad? Åh, bespå, mand. Bespå, Lauke. Hvad er for, Lauke? Nå, det er slipstream. Jakob, hvad laver... Nej! Jakob. Nej, hvad laver ham der? Hvad laver de? Hvem skifter vejbanen på den måde på en fuld optrukken linje? Det skulle jeg have. Mindst. Så falder du. Hvad laver du, Lauke? Det er en motorcykel. Ej, Jacob. Ej, så kører motorcyklen mig ned i stedet, mand. Det er to taxaer, der er ved at lave en lille mini-taxa. Den her har det heller ikke godt bagdør. Den ene bagdør gider ikke lukke, så den ligger sådan og klapper op. GG, boys. Hey, der røg den. Klar. Åh, forlærer, du har en chance, du har en chance. Not! Det der ligner en, der aldrig har vundet noget lyd, og så bare, ja. Hvad siger jeg? Check this out! Yeah! Nej, jeg blev kørt ned af de fælde. Albert, tak til også. Jeg blev kørt ned. Skyd dog! Skyd ham dog! Ja, du skal åbne den. Nå, men får noget for at komme på. Nej, nu mister jeg dem. Åh, fuck, jeg har spist. Åh, jeg er helt ude af kurs. Okay, check this landing, boys. Check this landing. Nej! Jeg lavede helikopteren, det kom. Nej, 0 score. Vi fik... What? Vi fik altså 0 i score. Jeg var overbevist om, den landing var perfekt. Hej, ja, velkommen til min ASMR-kanal. I dag skal vi... smaske lidt, og høre lyden af en bog, der blev op. Hvordan placer man egentlig i ens... Hvordan placer jeg bedre? Oh shit! Alle har den samme bil, undtagen pink. Oh nej, det her bliver vanvittigt. Henrik er op jorden. Nej, du må sgu da ikke! Det er super farligt, det der, Jakob. Oh shit, Jakob. Oh shit, oh shit! Oh. Er han taget alle sammen? Nej, det virkede ikke! Nej! Man skal ikke trykke F! Jeg kom til at ramme F! Bare ikke jeg kan ikke lide, mand. Jeg glider bare. Hjælp. Jeg ved ikke, om jeg eksploderer. Det gjorde jeg ikke. Åh! Spin move! Fuck, jeg er fanget her nu. Nej, der er en eller anden, der har punkteret mig. Jeg laver en mega bølle move på Jakob der. Hallo, du punkterede mig, Jakob. Son of a... Ja, du har da også fugt af mig. Jeg kan stadig ikke komme over, Jakob, han missede chancen for at hedde Taco Jaco. Gør det? Ja, nu hedder du Taco Jaco. Nå, drenge. What? Det siger ikke, man kan vende bi. Oh. Nå, okay. Der er lige blevet Nej, what? Åh, jeg blev bare mega bøffet. Ej, jeg blev bøffet igen! Har til at spille golf, hva' Jakob? Kom her. Men jeg vil gerne have våben. Så kom der en brændende mand løbende med en golfkølle, som blev slået ned bagfra. Nej, hallo! Du kan sgu ikke! Jeg bliver nødt til at tæve dig nu. Du slog mig før. Du kan sgu ikke bare overfalde Jakob på den måde, mand. Hvad, han kastede ild efter mig? Nå, okay. Der fandme han med min flaske, mand. Hvad fanden sker der? Hvorfor
Rapper jeg dig ikke? Det ved jeg ikke. Hvorfor? Hvem er det, der kommer i en traktor? Kom væk ud af den traktor. Jeg ligger ned. Skal du ikke bare komme kørende i en traktor, mand? Lauke, Lauke, kom her. Kom her, Lauke, du må ikke løbe ud på vejen. Pas på, Lauke, du bliver bare kørt ned eller sådan noget. Lauke, pas på. Nej, tag lige på til bilen. Lauke, nej, hvorfor døde du, Lauke? Jeg går ud og tæver politiet. Nej, godt! De shotgunnede mig bare. Åh nej, der kommer et tog! Jeg blev kørt over toget. Hvorfor holder du så mange biler her? Hvad fanden har I lavet? Hvorfor er der en, der... Hallo, den står jeg lige... Hey, what? Hvem er det, der bare... Lauke, hvad smager du? Nej! It's a sound of the police. It's a sound... What? Jeg blev kørt over politiet? Lauke, nej! Okay, Lauke, jeg hjælper dig. Jeg slår en politimand ned her. Jakob, hvorfor kørte rundt i... Virkede! Nej, what? Okay, jeg blev bare totalt wasted. Oh, shh! Okay, jeg blev lige kørt over. Jeg blev lige kørt over først en civil, og så er Jakob bagefter. Det havde mig, der meget politimænd her. Ja, jeg kommer med. Jeg tager bagsiden. Ej, I'm in her. Nej, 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 Jakob, nej! Der må der være masser af ledige politibiler. Vi har da slagtet halvdelen af polititjenesten. Hvem er punkteret? Ej, den her bil er punkteret! Stop med at prøve. Ej, hvorfor kører du så dårligt? Jamen altså, der er nogen. Tag lige en ny politibil. Ej, nu skræller politiet også de her dæk, mand. Okay, jeg kører derhen, så kan I bare join mig. Jeg kan ikke lade Jakob tage bagsædet. Sidste gang han gjorde det, så var jeg nødt til at bruge 3 dage på at rense det, og det klistrede. Der er en gunshop lige hen med restepladsen. Hvad sker der? Er det mig? Åh, ups, undskyld. Jeg så bare en politibil. Det skal I lige ringe til Lester. Oj, what the butik? Oh, var der også nogen bag? Nej, hvad? Er vi ind i den gunshop, eller hvad? Ja. Ja, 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 op! Kom ind i min bil, Andreas. Jeg har gratis slik. Okay. Ej, hallo. Åh, at lege på motorvejen er så farligt. Men jeg løber mod trafikken, så det er okay. Oh, hvorfor har man så meget i banken? Har alle bare meget i banken? Så se, den der ene helikopter deroppe. Ses! Åh, du har skudt pistolen. Vi kan ikke komme ud af svigerne. Ej, seriøst. Ej, hjælp som derinde, eller hvad? Okay, øjeblik. Træd væk fra døren. Åh, væk fra døren, væk fra døren. Kan I stadig ikke komme ud? Træd væk fra bilen. Træd væk fra bilen. Nej, hallo. Wow, shit. Hvad laver du derude? Okay, klar. Gemmer jer. Vi er inde i en butik, ikke? Du gemmer mig bare noget. Man kan kun kugle, hvis man har våben. Nå, nej, ja, okay. Nej, Jakob døde. Men hey, den kom derud. Vi kom ud. Jakob, han fløj bare ind i disken. Jakob gjorde ikke rigtigt. Den påstår, der er en der er en politimand lige hernede. Jeg måske kaste den. Nej, jeg hopper ned til ham. Jeg slår ham ned med et bat her. Hvad er det med? Han har hjelm på. Og så lige da jeg slår ham til... Ej, jeg står og slår hans røv! Lauke! Nej, jeg tæver ham bare i numsen! Hvorfor kan jeg ikke komme ind i butikken nu? Du må ikke have våben med. Nej! Ej, stop med at slå ham! Okay, okay. Måske lige... Er der et bil på indersiden? kan jeg fange det her tog? Ja. Det må man gerne. Ej, jeg bliver... Vi skal ikke gå ind i toget, mens det kører. Jamen, nej. Hey! Nej, jeg er ombord på toget. Ses, drenge. Hej, hej. Hvordan kommer man på? Tryk space, når I er omkring mig. Tryk space. Okay, jeg hopper af. Jeg hopper af. Nej, du nåede mig. Bliv der, bliv der. Nej, nej, man kan ikke engang komme ind i en bil, jo. Øj, hvad sker der for det her politi? Hvad i alverden var det? Hvorfor kommer der bare sådan en politibil flyvende? Jeg tror, at politimændene de har besluttet sig for, okay, der er alt for meget kaos her. Fuck it. Vi er også bare lovløse nu. Vi skal med bil, vi skal med toget. Er du klar, Lauke? Jakob, kommer du sammen? Hvordan gør vi det? Skal vi se. Stop toget! Det er mig, der sidder den side af bilen. Okay, toget var lige glad. Time remain. Ja. Hvorfor er det, de laver? Hvad kørte vi ind i? Jeg sad og kiggede på dig, mens jeg rækte. Vi skal altså ombord på det tog, Lauke. Er du klar? Så op ud, eller hvad? Ja, op ud, og så gør der... Væk fra min, væk fra min! Væk fra min! Hvorfor er der stadig så fart? Okay, er du klar? Det er når den her del kommer. Nu! Tryk space! Ja! Nej, nej! Okay! Lauke, kom tilbage! Ja, den bil, den er toast, Lauke. Jakob, jeg står der. Nej, hvad? Kan den stadig køre? Hvordan er det muligt? Den er jo blevet sin lille go-kart! What the f***? Den er hurtig. Skal ikke mørdes, I skal se vores bil. Prøv at se. Jeres bil ser da fint ud. Nej, stop! Toget er bag os! Ud! Gak! Nej! Toget, det stopper ikke. Det stopper ikke. Kan være klar? Åh, der er vist bare... Nej!
Nej! Øj, vi gør noget, vi gør noget, vi gør noget den her del. Nej. Gør noget. Nej, jeg blev... Øj. Nej. Oh my god. Okay. Jakob? Jakob? Nej, nej, Jakob! Hvad er du? Ja! Åh, jeg kører med. Hey. Okay, Jakob, tryk F. Der, kom så! Du blev bare mad! Ja, hvad så? Velkommen. Jeg er noget lyser. Vi laver et bål herovre i hjørnet her. Hvis vi også er det Nej, og jeg har benzin! Pas på! Nej, lige det hele! Hallo, pas på! Nej, lige dig! Også lige dig! Nej, du skal ikke kaste mere! Nej! Wow, vi tager her. Der kan vi lande. Gør det! Vi gør det! Kom så, jeg gør det! Åh, jeg gjorde det! What? Er du oppe på toget? Jeg er oppe på toget med bilen. Ej, hvem er der politi med oppe på togskaden? Ja, det er mig. Okay. Når jeg er tog. Nej! Adrian, du kan bare at lave sådan en smart car heroppe. Så kommer I bare alle sammen, mand. Jakob! Hvad laver du der? Tryk F! Okay. Kom så, Jakob. Kom så. Jeg har den! Nej, so close! Åh, rammer jeg loftet? Det gør jeg heldigvis ikke. Hvad så, Jakob? Jakob, det var so close, det der! Jeg skal også klæde! Nej! Nej, jeg var lige ved at løbe ud over. Åh, rulle lige nu! Rulle! Nej, jeg løb ud over! Jeg skal op! Øj, wow! Kom op! Oh, lag! Wow! So close. Det er fucked. Ej, Jakob! Åh, pas på, Jakob! Kommer en helikopter deroppe. Land den! Ej, kan du ikke lige stoppe de der motorblade? Jeg vil sige Jeg ved ikke, hvordan du gør. Åh, der kommer en tunnel. Jeg skal ned ind. Ej, ruterne er stoppet lige præcis, så den godt kan køre igennem tunnelen og sådan noget. Det dårligste sted. Der er en, der kaster granater. Så kommer der bare sådan en helikopter lige pludselig. Den gik igennem mig nærmest. Jeg troede faktisk, jeg blev ramt af den. Kom så, boys. Kom så. Okay. Op på kanten af den, og så tryk F. Ej. Nej, okay. Det virkede ikke. Skal vi slås om, Lange? Du går ned i den anden ende. Du skal ikke. Tag et våben frem, og så går ned i den anden ende, og så slås vi herop. Okay, ikke så langt. Men okay. Er du klar? Okay, så klatre op på den der, og så når du er klar, så tæl ned, og så går vi på hinanden, løber vi bare ind. Go! Nej! Nej! Jeg skal op igen! Jamen! Nej! Nej! Lange! Kom her! Ingenting, altså! Kom her! Hvad? Hvor blev det af, Lange? I'm hiding. Nå, det Nej. Hvorfor må det finde mig? Så lidt liv tilbage. Ja, meget lidt liv tilbage. Er der nogen, der optager det her lyd? Hey, nyt tog. Land på det nye tog. Jeg gør det. Ikke. Oj, kan jeg nå ovenpå det så? Nej, jeg kan ikke nå det. Nej, hvad vil du køre ind i? Drenge, vi skal op på toget, og så skal vi have en epic, vi skal have en epic battle. Så vil jeg sige, nu holder du lidt i vejen. Du kan sgu da bare ramme ind ordentligt. Ej, har du tænkt at bakke hele vejen ind? Hvor laver du en bil, mand? Sådan der. Sådan laver man en bil. Jakob, det er jo perfekt, det der. Kom så. Det er lidt tidligere kaldt perfekt. Det så bare godt ud. Ja, altså de første 100 meter ned ad bakken. What? Lange, nej, nu rører du ud over. Jeg har ikke set, du bremsede. What? Det er sgu da set toget, mand! Hvem er det? Nej, nu kommer du med en helikopter igen. Jeg har den. Ja. Kom her! Nej! Jeg prøvede at gribe fat, Lange. Toget stoppede. What? Toget stoppede! Hvorfor stoppede det? Toget kører igen. Nej, jeg nåede ikke op. Jakob, hop ud. Kom nu. Jakob, jeg griber dig med machete'en. Jakob, tryk space. Kom så, hop op, Jakob. Kom nu, tryk. Jakob, okay, hvordan kommer vi op på en bil med folk? Kører helt opad, og så Jakob trykker F. Og så bare kører klar. Nej, hvad? Hvad kørte vi ind i? Den der busk. Fuck op, helikopter! Shit. Åh, pas på hovedet. Jeg hugger den der helikopter ned, mand.
Vil du slå os hernede, eller ovenpå, ovenpå vognene? Nej, Jakob! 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 Din son of a bitch, bare spark mig ud over den! Sådan, ja, ja. Jeg tager den! Jeg laver den der! Åh, lykke sukker! Fuck! Jeg skal væk herfra. Jakob, pas på! Du bliver nakket af helikopteren, Jakob. What? Ja. Kan ikke ramme noget som helst. Jeg vandt! Samle mig op! Sådan, jeg er inde. Jakob, kom ind. Ind i helikopteren. Oh, hallo. Helikopteren har det ikke så godt. Du skal lige passe på, hvordan du lander, mand. Er vi alle sammen på helikopteren lige om lidt? Ja. Ja. Så laver vi mission. Okay. Det er lidt hård landing, det der. 2.200. Ja, det er lige om lidt. 2.300. 2.400. 2.500 fod. Og vi er ved toppen. Yeah. Woo! Det er lidt aggressiv parkering, det der. Nej, wow. Det er utroligt blød. Wow. Okay, hvad siger du på hovedet, når man går op her? King of the hill. Nej, lad nu være! Jeg har ikke haft din røvbanan. Oh, jeg fik en treasure hunt. Ingen kommer ned igen. Hvad fanden, Jakob skød mig? Nej! Nej! Jakob! Death to Jakob. King of the hill. Oh, shit! Hvem er King of the hill nu? Jakob! Good luck, Jakob. Man løber bare som en spasser op i de her bakker her nogle gange. Stop en pumpe! Fuck, altså lige lidt ekstra her. Nu kommer jeg til dig! Hvad fanden? Jeg tæver bedst! Nej, vent. Jo, oh, ja! Nej, hallo! Hallo! Hallo, jeg skal ikke tæver mig med pistolerne, mand! Ja. Hallo! Så du, hvad min krop gjorde? Eller hallo? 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 Stop det der! Stop det der! Det er virkelig... Nej, det var Jakob der... Nej, Jakob! Ja, jeg er ret sikker på, at man kan hoppe faldskærm der. Hvordan gør man så? Det ved jeg nemlig ikke. Man gør sådan her. Hey, hey. Det er pløj! Jeg kan ikke huske det! Jeg kan ikke... Eller hvordan det pløjer, mand?